kunne se filmen, om han var i nærheden, for jeg var ikke sikker på, om du var... Ja, men jeg skal lige, der er lige noget andet, jeg skal sørge for her. Der er simpelthen røg i hulen her. Så. Bålet var på vej ud på jorden. Jo. Thank you.
Jeg ved ikke, om den var der første gang. Hvad? Stikket. Dit eller mit? Dit. Det ved jeg heller ikke, jeg tror ikke. Men jamen, det du havde henover, det var sådan en flade, der kørte ind over min hånd. Det var derfor, jeg fortsatte. Jamen, så fortsætter det.